Vores næste indslag skal handle om Kulturkaravanen 2018. Og for at blive lidt klogere på, hvad det er for noget, så har jeg inviteret Louise Eltved Krogsgaard i studiet. Hun er udviklingskonsulent ved Brønderslev Kommune, og vi skal tale lidt om nogle af de arrangementer, der er i forbindelse med Kulturkaravanen. Velkommen til, Louise. Tak skal du have. Den officielle åbning den foregår hos Brønderslev Forsyning. Virksomhedsvej 20, torsdag den 3. maj kl. 13. Hvad sker der der? Jamen, der kommer vores frits- og kulturudvalgsformand Market Chemnitz og åbner simpelthen for 3 dages kulturfestival i Brønderslev omegn. Hun vil selvfølgelig byde velkommen og invitere ind til alle de her mange forskellige arrangementer, som kommer til at sprede sig over de kommende 3 dage. Og så bliver det ellers åbnet for en guided naturvejledning, og der kan man tage billeder sammen med Pixelart, som er sådan en fotokunstforening for Østervrå. Så der kan man både lære noget om naturen og om at tage billeder, og det er ganske gratis at være med. Du nævner selv, at der er en lang række forskellige arrangementer. Kan du prøve at nævne nogle af dem? Ja, altså det er sådan, at der simpelthen er blevet fuld krudt på kulturen i de der 3 dage. Det er jo i samarbejde med Pixelart, som jeg lige nævnte, og så det nordjyske musikkonservatorium. Og der vil for eksempel blive nogle hemmelige pop-up-koncerter, sådan lige i omkring Brønderslev by. Men det kan man jo ikke sige så meget om, når det er hemmeligt. Men det bliver også sådan, at man kan komme ned og lege i sådan et legeunivers nede på biblioteket. Der er en bog, der hedder Godnat, sagde katten, hvor man simpelthen kan få lov til at lege hele historien ud. Og sådan vil der være massevis af arrangementer rundt omkring, både på biblioteket og på nogle masse andre steder i Brønderslev. De her arrangementer, som Kulturkaravanen indeholder, er den målrettet en bestemt gruppe? Nu nævner du selv det her med Godnat, sagde katten, som vel primært er børnehavebørnene, men er det sådan en bred vifte af forskellige tilbud, som skal ramme så mange som muligt, eller hvordan forholder det sig? Ja, det er i hvert fald tænkt ind, at der skal være noget for alle aldre, og der er også mange af arrangementerne, der ligesom går på tværs og bliver sådan nogle familiearrangementer. Så det håber vi rigtig meget, at der er nogle familier, der vil kunne tage til nogle sjove ting i de her dage. Sådan et arrangement som Kulturkaravanen, hvad betyder det for en by som Brønderslev? Jamen, i og med, at Kulturkaravanen den er støttet, eller sådan et samarbejde mellem Region Nordjylland og Kulturstyrelsen og alle de 11 nordjyske kommuner, så gør det jo, at vi kan få noget volume, vi kan få nogle arrangementer til kommunen, hvor at vi ikke som sådan skal lægge penge ud, men bare lægge nogle arbejdskræfter. Og det gør jo, at vi kan invitere nogle andre borgere ind, end måske dem, der plejer at få tilbudt de lokale kulturarrangementer, og også måske invitere nogle af alle dem ind, som normalvis går og knokler på at lave tilbudene, og så sige, jamen foreninger og frivillige, vi ved, I arbejder hårdt, men de her dage, kan I altså komme også og nyde noget kultur, som vi har lavet til jer. Betyder kultur meget for dig? Ja, jeg kan slet ikke forestille mig, at vi kunne have et liv ude kultur. Jeg synes, det der er noget af det fineste ved kultur, det er, at det kan rumme alle følelser. Vi har nok sådan en verden, hvor tingene de skal hurtigt gå over, og hvis du har ondt nogle steder, så kan du få en pille. Men i kulturen kan vi faktisk rumme også de svære følelser, og det er for eksempel Godnat, sagde katten, den handler jo om børn, der har svært ved at sove i deres egen seng. Det tænker jeg både er noget, vi kan kende for vores hverdag, men jo også et uhyggeligt sted at være for små børn, hvor at en seng den kan være et farligt sted, og mor og fars den virker meget mere tryg. Så kultur kan ligesom vise de der vinduer i vores liv, og alle de der forskellige følelser og oplevelser, vi går med og tumler til daglig. Hvis vi skal prøve at dykke lidt ned i et par af arrangementerne, så sker der en masse her i slutningen af næste uge. Der er blandt andet et par arrangementer den 3. maj. Hvis vi tager dem sådan i kronologisk rækkefølge, så er der brevskrivning på Rådhuset den 3. maj kl. 13. Der er litteraturbingo den 3. maj i Samlingshuset i Øster Brønderslev kl. 15. Og så er der samtalekraft på Brønderslev Bibliotek den 3. maj kl. 19. Hvad er det for nogle 3 arrangementer, vi har at gøre med her? Ja, brevskrivningskoncert, det synes jeg selv er en sjov størrelse, og jeg har absolut også selv skrevet mig på til at være med. Jeg tror, vi alle sammen kender det om den gang, vi satte os ned og skrev et rigtigt brev. Og så kan det godt være, at vi siger, at nu skriver vi på Facebook, og nu skriver vi mails. Men det der med at sætte sig ned og tænke over og føre en kuglepen ned på et stykke papir, hvornår har man sidst gjort det?
Så det inviterer vi simpelthen ind til. Så det er sådan et lille, ja, man kan kalde det jo sådan noget mindfulness, eller man kan sige sådan et rum til eftertænksom eller refleksion, hvor man simpelthen sætter sig ned. Og det første der, som du sagde, i byrådssalen, vi har simpelthen fået lov til at sidde der, hvor man netop jo også tager store beslutninger, og der kan man så sidde og tænke over, hvem er det, man gerne vil sende et brev til. Det kan jo være sin mormor, eller det kan være den veninde, der gjorde en forskel på efterskolen, eller det kan være den første kæreste, som gjorde et eller andet særligt indtryk på en. Og når man har skrevet det, så putter man det i en kuvert, og så lover vi fra Kulturkaravanen, at vi sender det til den adresse, der står på brevet. Så kan man jo sætte tjek ved det, og måske få fortalt et vigtigt budskab til en, som man aldrig får sagt det til over Facebook eller i hverdagen, hvor vi har travlt. Har det en anden virkning, at man skriver et rigtigt brev frem, for man sender en e-mail? Det er sådan, vi ofte kommunikerer den dag i dag. Man får et hav af e-mails hver dag, både om sådan nogle professionelle ting. Det gjorde vi også, da vi skulle aftale interviewet her. Men også nogle gange, så skriver man lige til nogen, eller sender en sms. Går der noget tabt på den måde, som brevet kan give i stedet for? Det tror jeg helt sikkert. Altså, der er jo noget i det at kunne sætte tid af til at gøre det. Fordi mails, det er jo tit sådan noget, vi gør for vores telefon, eller midt i, vi var noget andet over den der sandwich til frokost, eller hvornår vi nu får skrevet de der mails på vej i bussen. Og det at sætte sig ned og rent faktisk at skrive det, der er jo også noget sådan endegyldigt i, at når man fører en kuglepind til et stykke papir, så kan man ikke, jo selvfølgelig kan man strege over, men man kan ikke sådan lige slette det igen, ligesom man kan, nej, nu starter jeg lige forfra. Og det kan måske give en anden slags fortælling, end den vi plejer, og et andet nærvær, hvor man kommer tættere på den der person. Og så tror jeg jo også, der er noget med, når man ligesom sætter tid af til at gøre det, at så har man jo faktisk også mulighed for lige at tænke efter, hvad er det, der er rigtig vigtigt for mig at få sagt, som jeg bestemt ikke får skrevet på en mail. Og så er der litteraturbingo den 3. maj i Samlingshuset i Øster Brønderslev. Er det et bankospil bare med ord i stedet for tal? Det er det lige præcis, og det bliver rigtig, rigtig sjovt. Vi har fået lov til at bruge nogle hverdagsdigte. De fleste af os kender jo nok Dan Turell, jeg holder af hverdagen, som jo er sådan en hyldest til hverdagen. Og det vil blandt andet blive læst op sammen med nogle andre digte. Og så er det netop, som du siger, at der står ord på ens bankoplade, og så skal man lytte godt efter og krydse af. Og det rigtig fine ved det arrangement, som er ganske gratis at deltage i, det er, at man kan vinde de mest fantastiske præmier. Fordi det er sådan, at de nordjyske kulturinstitutioner har sponsoreret billetter, som man kan vinde i præmien. Så ikke nok med, at arrangementet er en oplevelse, så kan man altså vinde billet til en anden slags oplevelse. Og herfra kommunen har vi også blevet heldige, at Rundlund Kunstcenter blandt andet har givet en billet, og Hvor går levende historie har også smidt ind i. Men der er så mange præmier, at det bliver rigtig sjovt at se. Så man kan altså godt vinde lidt et tilskud til en sommerferieoplevelse rundt omkring i Nordjylland ved at tage med her. Så det bliver sjovt. Og så sluttes den meget aktive 3. maj, den kulturelle dag, af med et arrangement kl. 19 på Brønderslev Bibliotek, og det er under overskriften Samtalekraft. Hvad går det ud på? Ja, vi har for hele kulturkaravanen den her gang sådan en overskrift, der hedder Hverdagsglimt, og det kan du nok også høre i de andre ting, jeg ligesom har omtalt, at det handler meget om den der hyldest til hverdagen. Og jeg tror jo ikke, det er nogen hemmelighed, at os, der bor her i Brønderslev, vi er både glade for at bo her, men vi bliver også tit skudt i skoene, at vi bor i den rådne banan, eller vi bor langt ude på Bøgelandet, eller hvem gider bo her. Og når jeg tænker over, hvorfor jeg bor her, så fyldes jeg jo med glæde og stolthed, og det er faktisk lidt det, vi gerne vil hylde den her aften. Der kommer et ung par, som simpelthen har solgt alt, hvad de ejer, og valgt at bo på en skonnert, der hedder Nestor. Og jeg tror, når man hører sådan et ung par, der rent sådan aktivt har taget et valg for, hvorfor vil de de lever, som de gør, at så kan man også selv sidde og tænke over, hvordan ser min hverdag ud? Lever jeg liv det, jeg gerne vil? Får jeg det ud af at bo her, hvor jeg gør? Og efter det foredrag, så skal vi nemlig snakke om det. Så bliver der en journalist, som guider os igennem sådan en dialog, og det er ikke på noget højt plan eller særligt personligt. Det er bare det der med at få snakket om, hvad er den gode hverdag, og hvad er det gode liv i Brønderslev? Og måske også netop at sætte pris på, at vi har et utroligt godt liv her i Brønderslev. Og når aftenen er færdig, så får Margit Kemnitz, vores udvalgsformand, hun har budt velkommen, så får hun alle de der inputs med sig videre, fordi så kan hun måske også tage det med sig tættere på, hvad deltagerne den aften, de virkelig sætter pris på i vores kommune. Så det her, det er ikke et brokke arrangement til politikeren, det er et hyldest arrangement til alt det,
vi gør, der er godt, men også som vi måske kan gøre noget mere af. Så en masse spændende arrangementer. Er der et af de her arrangementer, som jeg vil spørge dig om til sidst, som du glæder dig specielt meget til? Altså, jeg glæder mig til det hele, fordi at, så nu spurgte du så sødt til det der med, om jeg kunne lide kultur, så jeg synes jo, det er virkelig sjovt, men jeg kan se på min datter, som jo faktisk ikke får mange håndskrevne breve, at hun glæder sig rigtig meget til at komme ned og skrive et brev, og det er jo et af dem, hvor man nemlig godt kan tage sit barnebarn med i hånden og skrive et brev, eller man kan tage sin bedste veninde fra skoletiden med ned og sætte sig lige ned, og man får et lidt at drikke, og man får et stykke chokolade til, og så lige sidde der og prøve bare at tænke over hverdagen. Så det synes jeg er et sjovt eksperiment, og det håber jeg rigtig mange vil deltage i. Okay, tak fordi du kom, og held og lykke med kulturkaravanen. Tak. Det var Louise Eltved Krogsgaard, I hørte her, som altså fortalte om nogle af de mange arrangementer, som du kan opleve. Og hvis du vil have det store overblik, så har du blandt andet mulighed for at læse om de enkelte arrangementer på radioens hjemmeside, det er 9700.dk, og så vælge den pågældende artikel, som handler om det pågældende arrangement, som du måske vil vide noget mere om. Eller du kan gå ind på Brønderslev Biblioteks hjemmeside og få flere informationer her.